husk nu på, at det er fjernsyn. Og lad være med at tale sådan ud i virkeligheden. Og så kom jeg ned næste morgen, og det eneste, der lå, det var 2.000 kroner og en seddel, hvor der stod undskyld, skat. Og så prøvede hun bare at købe min tilgivelse. Altså, er det ikke langt ude? Hvad? Ja. Er der ham Carlos, du skulle på date med? Nej. Det er svin. Snakker du så grimt om dem? Jeg tror, du kunne lide dem. Nogle gange kan man kun sige ting ved at bande. Okay? Jeg siger bare, at der også findes andre ord. Så prøv at oversætte det her. Røvhulshul. Det er da ikke, hvad der hedder. Det er der da. Det er der da ikke. Det er der da. Det er der da ikke. Det er der da. Det er der da ikke. Det er der sgu da. Det er der da ikke. Det er der da. Det er der da ikke. Det er der da. Det er der da ikke. Det er der da. Det er der da ikke. Og så gik tiden. Tak for i dag. For satan. Det smager jo røv. Jeg vil faktisk foretrække et stykke med højt belagt røv i stedet for den her lortesuppe. Hvad er der galt med jer to? Min mor har tvunget os på fucking suppekur. Hun synes, vi var tykke. Hvad hun synes du for tyk? Jeg gør det kraftigt med kundesympati. Dit fede svin. Er det ikke den der Hollywood-kur, som man bliver tand og pissekaldt af? Må jeg være med? Værsgo. Jeg slader til mor, hvis du snyder. Det smager jo af røv. Ja, det var jo det, jeg sagde, ikke? Dit fede svin. Her, Max. Spis! Ej, nu er den også for pigelus. Fucking nederen dag. Er I klar over, hvor meget I bander? I skulle høre jer selv. Ulrik har ret. Tonen er ulidelig. Det gælder også dig, Kleidermand. Du bander også helt utrolig meget. Hvad kukker jeg da røv? Hvad er det for noget pis at lukke ud? Vi burde altså lave en bandekasse. Hvad er en bandekasse? Det er sådan en kasse med laverum, og så putter 10 kroner i, hver gang man bander. Så kunne vi bruge pengene på at holde en sommerfest. Det synes jeg er fandme en dårlig idé. 10 kroner, Max. Ej, det har jeg kraftedeme ikke råd til. 20 kroner. Hold mund eller lær at tale pænt. Godt, nu skal I høre en gang. Dagens afsnit bliver et super fan-fucking-tastisk afsnit. Inden vi går i gang, så kan jeg jo lige sige, at vi har lavet en bandekasse, så det koster 10 kroner hver gang man bander her på sættet. Det er i orden, men det bliver eddermame med dyrt, hva' Max, med det humør, du er i. Nej, herre Sækkedib. Jeg synes, deres datters idé om en bandekasse er helt tip-top, eftersom jeg agter ikke at svogle. Hvad er der galt med ham? Han skylder allerede bandekassen et helt års lommepenge. Så nu snakker han som en gammel dansk film. Det har været en rigtig hård tid for alle patienterne, så nu har Dr. Munk besluttet, at der skal simpelthen spredes noget glæde på skadestuen. Og derfor så har han, mine damer og herrer, hyret en hospitalsklovn. Hørte jeg nogen sige clown? Johnny er åbenbart ikke den eneste med flotte ballanger. Værsgo, min lille mademoiselle. Jeg elsker dig. Det ligner en kæmpe... det ligner en erigeret penis. Du er meget fræk. Den er bare den smukkeste blomst. Ja, vær så god. Mine damer og herrer, ballon Johnny Magi, når det er allerbedst. Johnny, jeg har selv gået på køjleskolen. For satan! Far. Hvad? 10 kroner. Velbekomme. Og god appetit, farmand. Kan du ikke bare tale almindeligt? Ulrikke er her jo ikke. Ej, pokkers. Nu tabte jeg jo mit spiseredskab. Du spiser sørme hurtigt, hva'?
Ja. Puh, hvor den mætter. Nå, spis din suppe, mens far kigger på dig. Åh, for satan! Ja, det bliver så lige 10 kroner, Torben. Ej, jeg har nu sømt dig selv fast igen. Det er kun tredje gang, at det er sket. Satan. Jeg er allerede pisse fucking træt af din bandekasse. Ja, det bliver lige 10 kroner mere. Jeg er numsetræt af den bandekasse. Det må man godt. Få nu bare det søm ud. Lad os to. Nå, for satan! Hej, Ulrikke. Jeg tror lige, vi skal tale sammen. Du kan godt glemme det. Jeg dropper ikke den bandekasse. Jeg er kunstner. Jeg kan ikke censurere mig selv på den måde. Det er ikke censur, det er opdragelse. Du er et barn. Du skal kraftedeme ikke opdrage på mig. Det kan jeg godt love dig. Din lille møgeunge. Hvorfor Søren? Det bliver da vist lige en 20 kroner i bandekassen, det der, var. Du har allerede ødelagt Max, men mig får du aldrig ned med nakken. Åh, for satan. Hørte det godt? Pisse. Hørte jeg også godt? Se lige. Vi har tjent over 500 kroner. Og hele holdet hader dig. Fordi jeg lærer dem at tale pænt. Fordi du opfører dig som en politimand og tager alle vores penge. Vi kan jo bare lade være med at bande. Jeg er fucking træt af den bandekasse. Den har kraftedeme ikke gjort andet end at få Max til at blive endnu mere irriterende. Og du er fandme også blevet irriterende. Det samme som han sagde. Nå, jamen det var Søren Tjask, var da heldig, var. For det var lige dig, jeg ledte efter. Og jeg ledte også efter dem, min gode mand. Du har snydt, Max. Måske. Men de har også selv unddraget reglerne. Jeg siger det til mor. Ikke hvis jeg kompenserer med hende først. Men du har ingen beviser. Ja, du kan hoppe lige så højt, du vil. Du kan ikke nå. Du kan ikke nå! Ja, bliv ved med at hoppe. Ja, men du når den aldrig. Aldrig, aldrig, aldrig! Hvad sker der for os? Jamen, en klejdermand spiser ikke suppe. En klejdermand bander, hvis han vil. Hvad hvis vi bare begge to lader være med at sladre til mor Ulrikke? Nej, jamen, du er jo genial, Max. Nu skal vi kraftedeme på McDonald's. Fuck yeah! Fuck suppekuren. Fuck vandkassen! Fuck Nilla Sækkedyb. Fuck dig! Undskyld, far. Det var bedre. Kom. Skal du så have en burger, eller hvad? Jeg vil hellere nuggets. Nuggets, det lyder frækt. Du sad altså totalt fast. Det minder mig om en sømand, jeg kendte, der havde glutenallergi. Som... Nå, hvad satan? Det bliver lige 10 kroner mere. Og den sømand, ham smed vi faktisk over bord, fordi han hele tiden gik og rettede på de andre. Prøver du at sige, at jeg er ham sømand? Nej. Jeg siger bare, at han aldrig nogensinde spist pitbrød. Men ja, det kunne være enormt dejligt, hvis du droppede den bandkasse der. For satan. Skål. Ej, Det er det. er det din egen muskler? Den er min egen muskler. Nej, Ja. så stærkt. Hey, hej. Hey, står I lige her og jammer lidt, hva'? Kejser! Hey, vidste du godt, at Ballon Johnny er den stærkeste mand i verden? Han kan løfte mig i en stærk arm. Jeg skal vise dig. Wow! Hopla! Så der. Det her er det også. Det har du da ikke. Har I gjort det tit? Nej.
Du tør det ikke. Det tør jeg da godt. Du kan ikke. Kan jeg da. Du kan ikke. Kan jeg da. Du kan ikke. Det kan jeg da. Kan ikke. Det kan jeg da. Kan ikke. Kan jeg? Kan ikke. Kan jeg? Kan Kan jeg? ikke. Så gør Kan jeg? den. Så luft den. Du tør det ikke. Kom, luft den. Sådan. Du kunne ikke. Gider heller ikke i dag. Jeg skal... lige færdig med det her. Du må slappe, mand. Jeg må stærke, mand. Du slapper. Goddag, slappe, mand.